Længe. Altså, skulle vi ikke tale om mit seneste udspil om dyrevelfærd? No cap. No cap er et begreb, der blev født den 23. januar 2022, da jeg blev formand for Dansk Folkeparti. Indtil da havde man opereret med, at der var et cap på, hvor mange stemmer et parti kunne få. Men det er der ikke længere i relation til Dansk Folkeparti. Derfor siger man, Dansk Folkeparti, det er et no cap parti. The sky is the limit. RIS. RIS. Det er den lyd, Kuku siger, når der går en socialist forbi på gaden. Slay. Slay. Umiddelbart tror jeg, det er en rockmusiker på 80'erne. Er vi ude i et adjektiv? Altså, er det noget, man føler sig som? Det oplagte vil jo være, at det er det modsatte af lidt. Altså, i dag er jeg lidt, det vil sige, det kører. I dag er jeg slay. Det er lidt tungt i det. Kan man ringe til en ven? Det er et verbum. Det er et verbum, okay. To slay, jamen altså. Er det bare, at man vinder over nogen, måske? Ja, at det kører for en. Måske det samme i virkeligheden som to be lit.